Ja, altså hvis du kan komme længere ned, som vi snakker om derinde, du er vant til at sidde deroppe, du kan se helt nedover, tænk på lige at få næsen deroppe, og så bøje noget benene noget mere, og så indover. Ja. Og du er jo for at komme ud af balance, når du sidder helt deroppe. Ja. Du kan få noget nap ind i starten, det er dejligt at se det ind, det kan det. Så kører lidt for. Jeg ser du på den op i, så laver du gode starter normalt. Hvad? Laver du gode starter normalt? Ja, eller sådan, du ved. Ja, det plejer sådan. Ja, det ser godt ud. Men her i starten år, der har de hungret, der har de knivet lidt for jer med at komme afsted. Hvordan? Jeg ved ikke helt, altså jeg føler, at jeg har natten på, men alligevel så tager jeg dem ikke i starten. Okay. Nå, det ser fint ud, synes jeg. Men det der i svinger, du er nødt til at skal blive ved med at tegne i det der, vi tager. Når de bliver ned på den. Ja. Og selv når du kommer op på 500, det er lidt det samme der egentlig, fordi du er så høj. Ja. Så det er fint nok. Skal jeg bare have ramt bag, eller hvad? Skal jeg bare køre bag i kø? Virkelig mark.